Nu slapper du bare lige helt af. Jamen, selvfølgelig. Altså, jeg har en god udsigt, så... Vi ses. Ej, jeg kan se dine nipples. Det er sgu da også meningen. For ikke nok med, at du tager mig i strips, så vil du også slå på mig. Ja. Okay. Hallo? Hvad så? Jamen, jeg skulle lige sove en gang. Ja, men jeg står nede på bilen, hvis det er. Jamen, jeg har lige fået tæsk af Laura, så jeg ligger lige op på hospitalet. Jeg venter bare hernede. Ja, bare gør det. Jo, du. Hej. Og hvad fanden, det var sgu da hende, der smadrede mig. Hvad så, Jack Fetter? Skal du hjælp? Nej, jeg har det fint nu. Nej, du har det fint. Perfekt. Og så får du lige hvordan den smager stille. Skal du have noget at slutte ned med? Ej, jeg har... Du har? Okay, nu har jeg skrevet ind. Du får lige der. Er du sikker på, at du ikke har brug for nogen hovedpinspil eller noget? Som er sørg? Ja, jeg har det fint nu. Okay, perfekt. Hvad er det... Det er ikke... Hvad er dit navn, undskyld? Det er ikke Laura, vel? Jo, det er det. Det er Laura, okay. Jeg kan bare ikke kalde dig Laura, uden jeg var sikker. Jamen det skulle da... Er det ikke din dame, Jack? Det hedder jeg ikke, hun gemmer tæsk. Eller hvad man skal kalde det. Gemmer dig? Så ved jeg det ikke, hvad man skal kalde det. Hun gemmer tæsk. Nå, pokker. Men hun gemmer strips på, og så fik jeg ellers nogle slag. Det kan jo gå begge veje, om det er den frække måde, eller om det er den seriøse måde. Eller, begge to er seriøse, okay. Men jeg er selv i tvivl. Det var faktisk meget rart, jeg skulle faktisk lige snakke med jer to gutter. Jeg har sparet 90.000 op. For fanden. Nice. Jamen kan det ikke blive efter, at Shaik har tunet sin bil? Jo, selvfølgelig. Jeg har regner jeg sgu med at lægge op i... Gå op i min lejlighed. Jamen selvfølgelig. Det er helt ordentligt. Jeg har sgu ikke travlt. Hvad, Laura? Hvordan har hovedet det? Ja, det begynder at blive bedre. Okay. Der går som sagt 15-20 minutter før, at de smertestillende der begynder at virke ordentligt, ikke? Jeps. Perfekt. Så kan du egentlig godt smutte, når du har fået det bedre. Og ja. Ligge lidt. Du har selvfølgelig lov til at ligge her, så længe du har lyst til. Også ligesom Elias, som sover på hospitalet. Han tager også godt på sit kontor, hvis I ikke vidste det. Hallo. Der skal ikke helt være Sundhedsstyrelsen, siger til det. Hvad, har I slået jer, drenge, eller er I bare kommet for at kigge til Laura? Altså, jeg havde slået mig. Du havde slået dig. Er du okay, Laura? Ja. Hej, Jeppe. Er du sikker? Mhm. Blev du kørt ned? Jeg kan ikke huske, hvad der skete. Nej, okay. Du gav mig godt nok nogle slag, det gjorde du. Du havde sgu nok fortjent det. Det havde jeg sgu nok. Så tænkte jeg, om vi skulle have tunet den bil der, eller? Lad os gøre det. Ja. Laura, vi tager ind til Carnella. Ja, vi ses. Ja, vi ses. God bedring. Ja, god bedring. Mange tak. Er du okay, Shai? Ja, ja. Den kører fandme godt. Gør den det? Ja, det gør den faktisk. Vil du køre den derhen? Det kan jeg da godt. Har du fået pimpet den eller noget? Nej, fordi så var det lav, hun gik i krig med mig og alt muligt. Så skulle du bare tage fræret, sværet frem og fægt, og den prøver jeg. Den ser bedre ud i virkeligheden. Ja, det gør den. Også når det ikke er de der dæk, eller fælge der på. Ja. Det gør det også meget bedre. Det er godt nok et lille cockpit, hvis man kan sige det sådan, altså. Mhm. Den er sgu meget lækker, faktisk. Der skal være plads til alt det motor. Ja. Er du sindssygt bred bagdelen her i forhold til foran? Ja. Ej, det er sgu ikke den kønste bil, men den er sgu okay. Men folk de kommer til at sige, hvad er det for en, altså? Ja, ja. Det er sgu en spivende. Ej, hvad så? Har du lyst til at tune den der for mig? Yes, kan jeg lige hurtigt skrive lige noget, så kommer jeg til det. Det kan du godt, ja. Sådan, så er jeg klar. Jamen. Mit personnummer 1440. Tak for det. Ja, oj. Tak. Jeg kan lige omvende, og så... Hvad vil du have på? Det hele. Det hele er super. Den skal bare det hele med ekstra ost. Yes. Vil du have, jeg skal med ud og prøve den bagefter, eller? Ja, det bestemmer du sgu selv. Fordi jeg så tænker på, at du kunne bare prøve den i morgen. Ja, ja. Så kunne jeg nemlig lægge mig om bag i skraldespanden og sove. Det er helt fair. Det er helt fair, du. Så må du hilse dig om. Jamen, det skal jeg nok. Vi ses, Shai. Yes. Tak for i dag. Selv tak. Hænderne op. Hej, Bobber. Hej, Shai. Er det egentlig en superbil, den her Taycan? Hvad, har du købt en ny bil igen?
Ja, det har jeg. Og din tunbil, ikke? Check. Du har da varm. Jo, men jeg er kollega. Skal du huske på? Nej, det gør de ikke. Jeg troede sgu, det var en furie eller den der. Jeg har fundet en der også vil flyve sammen med mig. Hvad? Nej, jeg mener bare, at jeg skal ikke have fuld pris. Tror jeg ikke. Nej, selvfølgelig ikke. Hvad siger du, 170? Ja, ja. Er der nogen, der tuner min nye fine bil? Selvfølgelig skal du sgu da ikke have fuld pris, ikke? Ja, jeg tror, den er af. Værsgo. Tak for det, tak for det. Jamen, selv tak. Er det ikke, Max? Så god aften. Khalil. Ja, tak lige måde. Det er nok lige, at jeg skal køre på hospital. Jeg tror, der er nok galt med min forhold. Fuck, men du løber stærk. Yes. Det er lifehacks, du. Nå, hvad så, Jack? Kan du lige min nye look? Hold kæft. Ja, for satan. Du ligner sådan en rigtig... Det ved jeg ikke, en der skal til fest. Ja, jeg skal også få nyt navn. Få nyt navn? Jeg hedder ikke Mads mere. Gør du ikke? Hvad hedder du så? Christoffer. Christoffer? Chris Christoffer. Ja. Ej, det der, det må du altså ikke på min bil. Jeg kender dig slet ikke, mand. Det er seriøst, Joachim. Du har købt den af Ejlstad. Der er bare lidt af hvert. Nej, det er ikke muligt. Men jeg har ingen penge. Har den fået 1000? Jeg kan sgu ikke høre den her. Og den er sgu hurtig. Det er den. Det ser også fint nok ud. Den er... Ja, som jeg sagde før, det er nok ikke lige den kønste superbil, men... Den er okay. Den er okay. Den ser cool ud indenfra. Nå, skal vi se, at vi kan få på? Eller ikke få på? Den her spoiler, det er klart den fedeste. Ja. Ingen tvivl om det. Den her, den er også okay. Ah, der er også det der logo på, eller hvad er skrift? Cheval. Lol. Den har et skørt, der hedder It's Lit. It's Lit, bro! Den tager vi. Udstødning, lad os se, hvordan det ser ud. Det er de standard 3. Så er der her ude i siden. Den der, den er faktisk fed. Eller hvad? Den der, den er ikke fed. Ej, den er ikke fed. Ej, dem her. Dem tager jeg. Painted vented roof. Jeg kan godt lide, der er faktisk en del på den her bil, der er rimelig fede ting. Altså skriften der på spoileren. Og den der hvide kant for neden på skørterne. Den har også en her bagpå, der hedder It's Lit. What? De standard, det kan de egentlig også okay, når det er, de er sorte. Jeg kan ikke lide, når de er forskellige farver. Men vi tager standard på. Den ser sgu da fed ud nu. Come on, man. Den ser så også fed ud i mat sort. Jeg synes ikke, jeg vil have den i metal. Ligesom de andre biler, jeg har. Ej, nu skal vi prøve noget nyt. Formel rød. Lad os bare prøve det. Det er, som jeg altid plejer at sige. Vi kan jo bare ændre det igen, hvis jeg bliver træt af det. Toppen eller taget, det tager vi i en mat sort. Jeg ved ikke lige. Jo, det ser okay ud. Sådan der. Så skal vi eddermame have den testet på motorvejen nu. Ej, okay, nu... Fortryder jeg faktisk lidt, at jeg ikke har købt den før. Den er faktisk rimelig sprød. Den ser bare fucking dårlig ud i... I shoppen. Prøv lige at se den. Ej, mand, det her, det er ren... thumbnail material. Hvorfor man noget af en bil? Ja, den er ikke lækker. Ja, den er da rigtig fin. Hvad koster den? 5,5. Ej, det er sindssygt, mand. Jeg tror fandme aldrig, jeg får så mange penge. Tror du ikke det? Hva? Du skal tro på dig selv. Det er det eneste, der skal til. Nå, lad os så få den testet af på motorvej. Men I'll hellere flyve i en flyvemaskine. Ej, det vil jeg faktisk ikke engang. Den er da i hvert fald ikke langsom. Lad os da bare sige det sådan. At den er bestemt pengene værd. Bestemt. 5,5 millioner. Jeg svarer ikke lige i 2 minutter. Det er i orden, smukke. 342. 341. 42. Det er satanede med okay, det her.
Nå. De får ikke fingrene i mig. Holy shit, kebab! Nej! De får ikke fingrene i mig dog. Det kan de lige så godt glemme alt om. Jeg tror måske jeg slap fra dem. Måske. Nå, det var sgu da fedt nok. Jeg tror næsten politiet, de lige så snart de kan se, at det er en superbil, så tænker de, nej, fuck det. Og der er selvfølgelig nogle biler, hvor de kan nå at fange nummerpladen, men der er ikke nogen politimand, der har ringet til mig endnu. Fuck! Så ringer telefonen, jeg tager den ikke. Jeg er lige stukket af fra politiet, og nu... Jeg tror, det er mig, de ringer til. Jeg tager ikke telefonen. Hvorfor er du stukket af fra politiet? Fordi jeg kørte fucking 300 km i timen, og så kommer der lige en politibil ud af det blå. Og så tænker jeg, nej. Så stikker jeg af. Ja, smart. Jamen, jeg har mistet kørekortet. Jamen, det var ikke så smart, Jack. Synes du ikke det? Nej. Jeg synes, det var meget smart. Det må du ikke. Det skal du ikke bestemme dig. Jeg får nok slag i forvejen. Ja, vil du have nogle flere, eller hvad? Det kan jeg da godt tænke mig. Fuck, den er fed, den her Sanctus. Bryd øjnene og det hele. Dang. Hey. Ej. Hvorfor fanden er der ikke nogen nøglehul? Nøglehul? Ja, der hvor du drejer nøglen. Jeg tror man låser op med fjernbetjening. Det plejer jeg at gøre. Ja, okay, det lyder helt mærkeligt. Hørste du? Ja, det er ikke noget, jeg plejer at høre. Jeg gjorde det lige der. Ikke min motorcykel, det plejer jeg sgu ikke at høre. Åh, oh, jamen det her, det er mere min Tesla. Ja, også det. Jeg må sgu være ærlig at sige, det troede jeg kun var en Tesla, der gjorde det. Nej, det er fordi den er rimelig ny, den her motorcykel. Ja, okay, er den også på el? Hvad? Er den også på el, ligesom Teslaen? Nej, det er den ikke. Så er det olie. Ej, det kan man godt se. Nej. Det mener du ikke vel? Ja, hvad? Du har så mange sekstaller. 666. Det er ulykketal. I am the devil. Ja, okay. Shank? Ja? Du er dum. Hvorfor er det? Fordi det er du bare. Okay. Sweet. Nå da, jamen. Det er du ikke. Hvad? Det er du ikke. Er jeg ikke altså, sweet? Du er ikke dum. Nå. Men hvis jeg ikke er det, hvornår får jeg så din bil? Min bil? Ja, din bil. Hvilken bil? Du ved godt, at det er mig, der bestemmer. Det ved jeg udmærket godt. Præcis. Hvad fanden er der galt med dig? Der er sgu ikke noget. Der er sådan en brun heroppe, der er ikke nogen arme. Jeg har sgu da arme, mand. Hvad snakker du om? Nej. Og hul, og hvad fanden? Der er lidt helt galt. Og Shaik, ikke gør, han har ikke nogen arme. Det har jeg sgu da. Hvad fanden er der galt med dig? Og der er også hul i din trøje. Det er der da ikke. Og din ben, de er helt væk. Nej. Prøv, du skal lige komme og se det her. Prøv, hvad fanden er der ikke galt? Der er sgu da ikke noget vejen. Ved du det der med det der med alle træerne? Halløj? Er der noget vejen med mig? Ja. Hvad? Kan... Du er helt væk. Mark kan sige, at mit tøj, det duer ikke. Det sidder da perfekt. Ja. Nej. Okay, vand lige. Jeg tager lige et billede med min telefonus. Telefonus? Ja, okay. Det er ikke mob mig. Det er ikke mobbe. Kan vi heller ikke mere end vi gør? Shaik, ved du hvad der sker for alle de her træer? Jeg tror de har fået vokseværk. Ja, er det kommet noget stærkt. Er det dig der er ham der er Shaik Bulldog eller hvad? Ja. Det var dejligt. Hvorfor det? Det var jeg hørte noget der ligner bare ham. Nå. Ja. Jeg har bare lige taget en anden jakke på, fordi at... Har du set det? Ja. Ja, jeg har set det. Se, er vi enige? Du er helt væk. Det er jeg sgu da ikke. Jo, det er dig, der er helt væk. Hvad er du på, Mark?
Altså, du har ikke bukser på. Det er væk. Ja, det er væk. Du har ikke bukser på. Nej. Jeg har sgu da bukser på. Nej, du har ikke. Du er det camouflage. Ja, det er helt væk, mand. Ja, men det er jo sådan noget... Det er jo sådan noget til, hvis han ligger ude i skoven. Nå, ja. Så man kan godt se, når der er på... Kalle, kunne du hjælpe mig? Jamen, hvad? Vores forhjul sidder fast. Hvad hedder løs, hedder det? Hvad for et forhjul? Det er helt, på det hele båret. Du er sådan en brugvognsforælder, eller hvad man siger, ikke? Jo. Ja, tager du også imod med biler? Ja. Yeah. Kom og indtryk, hvad du har. Jeg kan lige pille den frem. Jeg har nemlig fået den en. Jeg kan lige tage den frem. Bilen. Jeg tror, det er en Easy Classic, kan hive ud. Ej, det gider sgu ikke her. Nej, præcis. 180.000. På den der? Ja. 150. Ja, den er lige der. 175 sidste bud. 165. 172.000. 170. 170, super. Bare sådan pengene, fordi jeg er sådan talblind og sådan noget. Og det var 1,4, var det ikke? Tæt på. Og jeg har fået den her bil i dag. Har du fået den? Yep. Nice. Så 1,2. Jeg har faktisk også en anden bil.